udfylder sin læge en 9-årig HB efter Carano, og morfaren er Diamant. I bevægelsen del 2, også i stævne i Sverige, Henriksdal her i april, med en første og 2 tredjepladser i 1,30 meter. Ej, hvor flot. Jeg har ikke nerver til det her, mand. Hop for helvede. Ej, jeg kan ikke klare det. Kom nu, baby. Hop for helvede, mand. Du skal ikke ride tæt. Nu støtter du med mig. Støtte. Jeg kan ikke tåle at se det. Rolig, Christina, rolig. Nej, jeg kan ikke klare det her mere, mand. Jo, du kan. Hvad fanden er tiden på? Nej, jeg kan ikke finde den. Hun er okay tiden. Hun er over på 50. Kom nu! Ja, hun er over på 50. Så skal der sparkes til. Kom nu! Kan du slukke den? Yes! Mand. Chris, han